Lala, Michelle, den er på for helvede. Michelle er min pige. Fuck dig. Fuck Michelle. Har du filmet? Ja, den til Michelle, den der. Isli bisli. Isli bisli. Isli bisli. Isli bisli. Tag isli bisli. Tag isli bisli. Slags Michelle. Tag isli Sådan her. bisli. Isli bisli YouTube. Isli bisli. Isli bisli. Fuck med overraskelse. Isli bisli. Isli bisli. Så den her af. Isli bisli. Så den her dag. Isli bisli. Isli bisli. Okay, jeg skal bruge pulverhår. Isli bisli. Isli. Isli bisli. Ej, lige sådan en bil, se. Bilens. Hvad sker der for? Vi har et problem. Vi laver film. Ej, jeg kan ikke se mig selv. Jeg ligner ham der på det der... Så nu stopper jeg. Hvad, gør vi det? Nej, lad være med at stoppe.